Ja, det er så her, jeg arbejder. Jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor at kommunen vil lukke stationen ned. Jeg kunne nemlig godt have mistanke om, at der er tale om et mord. Arh, for helvede! Ja, det er lige nøjagtigt sådan nogle forbrydelser som dem her, jeg taler om, når jeg siger, at min politistation, den er bare fuldstændig nødvendig for en by som Herrensted.